Halløj. Det er da ikke Fortnite, er det? Nej, det synes jeg ikke, det er. Det er et andet spil, som hedder Counter-Strike. CSGO, også kaldt. Og det er noget, jeg spillede sådan meget for nogle år siden. Og så er der nogen, der begyndte at efterspørge det på kanalen. Og samtidig med, at der er nogen, der begyndte at efterspørge det, så spurgte Mufi, om jeg har lyst til at spille det her Wingman. Så det er sådan noget, hvor man er 2-2, og så er banerne noget mindre og sådan ting. Og ja, så det har jeg prøvet at optage, mens vi spillede, og jeg har et par videoer klar med det, som sådan kommer ud sådan løbende. Jeg ved ikke lige, hvornår det bliver. De kommer sådan en gang imellem. Som det er sådan nogle, altså det er, ja, jeg laver som hovedsageligt Fortnite, men bare for at switche det op en gang imellem, jeg tænker sådan, det er ikke helt sådan det samme, så prøver jeg sådan noget som det her, og så må jeg se, om det er noget, I gider. Hvis I ikke gider det selvfølgelig, hvis det ikke er noget, der får nogen visninger overhovedet, så dropper jeg det bare. Men hvis der er nogen af jer, der selvfølgelig gerne vil se det, jeg kan se det, altså for videoen for likes for eksempel, i forhold til, hvor mange der ser det, så er der faktisk, at ser det, de gerne vil se det, hvis det giver mening. Jeg kan så bare sidde og brøvle, I don't know. Men ja, hvis I vil se mere CSGO, så må I meget gerne like videoen, fordi så kan jeg se, at I meget gerne vil se det. Og ja, så må vi se, om det bliver til mere i fremtiden. Jeg har lavet en video, måske to mere, og så må jeg se, om der kommer flere i fremover. Det kommer lidt an på, som sagt, hvordan det bliver taget imod. Ja, så må vi se. Det er sammen med Nufi, som sagt, ham der invited mig til at spille det. Og det var faktisk meget skægt. Så ja, nu er videoen. Gønne. Dog with hat. Kæft, han er søde. Søde. Okay, jeg gider ikke spille Short Dust. Jeg kender ingen af mapsene. Jeg kender den der rival, men jeg kan bare huske, at jeg har set den. Jeg kan ikke huske, at jeg har spillet den. Okay, vi sætter alt på undtagen Short Dust, fordi den er lort. Okay. Jeg skal... Åh, oh shit, min sæt så høj det her. Jeg skal lige gøre sådan der. Hvorfor følte hun, at jeg har 10 FPS? Nu må jeg prøve at sætte den til full screen. Nå, det hjælp, det hjælp. Okay, det var, jeg havde den på window full screen en eller anden gang. Det bliver godt, det her nu. Det bliver fucking godt. Altså, du har spillet mere CSGO end jeg har, så det er dig, der carrier. Det er aftalen. Har man mange jeg penge ham? Jeg har spillet det i 2 måneder. Ej, rigtigt. Okay, hvordan er det, man jeg køber armor sådan der? Ja, jeg har lavet keybinds. Det lavede jeg sidste spil, jeg kan huske. Jeg kan bare ikke huske nogen af dem. Jeg kan ikke huske, hvad jeg plejer at købe. Jeg plejer at have virkelig mange strats i det her. Nå. Det har vi ikke nogen okay, af. Hvis du holder, der, hvor der står B. Okay, jeg holder den her. Den kylling. Oh. Headshot. Oh. Ej, jeg rammer ham. Jeg har hovedet ham der. Kæft, jeg er god, Luffy. Og jeg har en kylling, der følger efter mig. Det er skide godt, det her. Hvad køber man så? Jamen, du skal bare spille det, som du spiller normalt. Jamen, jeg tror bare, jeg køber en SMG. Jamen, det er også det. Okay, godt. Så tænker jeg lidt det samme som dig. Det gør jeg. Og så køber jeg lige. Du holder der, hvor jeg dræbte ham den sidste. Okay, jeg har købt noget. Jeg ved ikke lige, hvad jeg har. Okay, der er to her. Ja. Okay, du havde at se det. De kommer der, hvor vi spawner. De kommer begge to ud der. Okay, de har også købt SMG. Strats. Wait, what? Fik en assist? Ja, skyde godt. Jeg rammer ham 99 sammen der. Åh, det er noget. Ej, du er heldig. Okay. Jeg kommer til at købe. Ja, det er... Fuck det. De er begge to her. De kommer ned ved spawn. Okay. Au. Det er uheldigt. Kommer ned her. Oh, fuck. Ej, du dænger ikke. Du dænger ham ellers, gør du ikke? Hvad gør vi? Du Jeg køber en AUG, og så stiller jeg mig hen i hønsebuet. Så gå op der, gå op der. Jeg kan prøve at pinge det. Op, ja. Eller hvad købte du? Jeg købte en M4. Nå, okay, altså, det lyder som en scout. Så er det ikke godt at gå op der. Ej, det kan jeg også se. Nice. Nakket en. Og du har bomben? Nå, det har jeg sgu da også. Jeg kan ikke, ja, det er... Yes. Åbenbart. Det er godt call af mig, det vil jeg godt. Hvad? Ja, jeg tror han kommer i spawnen nu. Og måske... Ah, det er selvfølgelig uheldigt. Ja, det er ikke den carry, som du havde regnet med. Det er jeg ked af. Jeg har faktisk kill mere end dig. Det er faktisk positivt. Okay, hvad er Strat Master, hvad gør vi?
Jeg køber en SMG, og så rusher jeg bare. Så stiller vi, jeg stiller mig herind. Åh, oh, jeg kan tænke ud og skyde ud. Skyde! Ud, ud, ud! Jeg tror godt, de ved, vi er. Hvor er det? Men jeg har flækket den ene, så det er lige mig. Den anden er bag mig. Der er AP. Han er ramt. Ush! Åh, jeg skal lige have en kylling igen. De er så søde. De har svætter på nu. I her svætter. I er mega cute. Ja, den her spændende, den er retarderet, den her kylling. Jeg kan høre en herovre med mig. Hvor måske han er i spawn. Død. Nice! Død. Vældig nice! Og han havde bare en USP om Neywood. Det gør han lavede ham der. Nej! Jeg havde en kun... betrayal of all time. Jeg havde en i 50 sekunder. Nu fik... Ej, det synes jeg ikke, der er helt okay det der. Var det en han eller en hund? Det er en hund, der står she. Det er faktisk kønsdiskriminerende. Hvor er de herovre mig? En død. Sidste er ved mig. Nice. Bum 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 bum. Kæft, jeg flækker til det her jo. Finder du en hovedskyde? Det er simpelthen. Hit me with your headshot. Du du du. Why don't you hit me with your headshot? Du, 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 du. Jeg glemmer på utility. Det er altid sådan en ting, jeg glemmer, når jeg spiller CSGO. Jeg løber over med en pistol, jeg glemmer. Hvorfor kan jeg ikke købe... Nå, jeg kan ikke købe en granat mere. Hun er en gang ind. Okay. Der er en, der ramte 40. Okay. Ej, det er heldigt. Ej, det er en udmærket... Fuck, man, jeg er langsom på reflekserne. Det er helt vildt. Og så skruer man GH, det er rigtigt. Sådan der. Og så er man en god guy. Seriøst, en gang jeg flækkede det her. Det gør jeg ikke mere. Det gør jeg altså heller ikke. Jamen, jeg har 4 MVP, så åbenbart. Skide mig. Okay. Deck 9 dime. Jeg har altså købt armor. Jeg ved ikke, hvor langt over den kom. Oh, okay. Nå, oh, ja, okay. Jeg kan ikke lige noget sted at gemme sig der. Nej, jeg synes bare, tænker, hvorfor jeg skal bygge, jeg kan ikke bygge. Det er fedt, jeg ikke havde. Nej. Jamen, det glemmer man altså lidt. What? Hvordan var han så hurtigt op? Ja, det er selvfølgelig heldigt, det kan jeg godt se. Så jeg køber en negab. Vent, lad os prøve... What the fuck? Jeg nader hullet. Som man siger, okay. Okay. Jeg ramte den ene lidt. Det er selvfølgelig, du heldig. Okay. Hvor mange runder skal man have i det her? De mangler en. Åh, oh, shit. Tror jeg. Jo. Ej, det er selvfølgelig heldigt så. Okay, så nu gør vi os gode nu, Uffi. Yes. Når du fik ham. Men jeg får ikke ham der. Dang it! Og vi har en runde mere, okay. Okay, så vi spiller for uafgjort nu. Vi spiller for uafgjort. Ja. Okay, køb en nade. Okay, klar på alle lige. Jeg er klar på det sygeste nu, er du klar? Hopper du ud og 360 ham? Jeg er ikke bare 360 over det, men det går. Der blev du bare sendt fast. Okay, så er han... Hvad er jeg? Jeg er ninjaen. Ja. Jo, jeg er ninja. Okay. Most utility damage. Det er ikke særlig meget utility damage. Nej, det er det altså ikke. Det er en nade cirka. Det er skide godt. Hvorfor den kan jeg lige brillere på? Det ved jeg ikke. Ved du hvad? Nu viser jeg dig vejen. Okay. Håber lidt, det bliver nuke. Elsker bare at sidde i lobby og vente på en kamp. Det er vi jo vant til, når det er, at vi spiller Fortnite. Ja. Yeah. Okay. What? Jeg kan ikke ramme noget. Det kan jeg. Nej, det kan jeg ikke. Okay, jeg kan ramme noget. Vent, vi spiller mod de samme.
For helvede. Hold. Ja, det er dansk. Men. Rammer noget nu, for det er godt. Ja, det er altså ikke den. Folk, der står på det der. Det er den carry, jeg har bestilt. Jamen, det får du også på det her map, fordi her der kender jeg sådan vinkel, dinkel, finkel og sådan noget. Okay, skide godt. Would they please go away? Thank you very much. Ej. Jeg tænker, hvis vi bare lige splitter os og leder efter spor. Okay. Okay. Så går vi den her vej. Det gør vi da. Jeg prøver at få fat i den her USB. Han er nede i pit. Ja. Ish, jeg ved ikke, hvad det der sted hedder. Jamen, det er rigtigt. Vi rusher bare ind på side begge to. Jeg tror, jeg dingede ham. Jeg planter. Hvor langt? Er der også 40 sekunders plant på det her? Det er samme, ja. Sådan, kønne! Ui! Hvad er den der? Det er den, vil jeg have den her. Det er min. Du. Eldans ja. Lige på dem. Ja, hvordan? Okay, hvis du tager bomben. Hvis du bare går ud i midten et eller andet sted og lige, eller bare sådan, ja. Prøv at finde ud af, hvad du gør. Jeg løber rundt med en AK. Okay, jeg kan finde ud af at spraye det her jo. Som i overhovedet ikke. Er det uheldigt? Fuck, jeg... Hvorfor? Jeg troede, det var plantet. Jeg håber, det er min lille finger. Det pisser til, at man skal have crouch. Hvad fanden hedder det andet? Sneak. Thanks. Det går ondt. Jeg har hundet min lillefinger. Der er en bag. Voldsomt sted, du har stillet det der, Kim. Ja, men altså. Sådan det går. Ja. Er den nede i anden ende? Bum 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 bum. Jeg skulle til at kalde vore backup'en, men den kom bare lidt forsinket. Jeg skulle lige dø først. Ja, nemlig sådan, så ser min score bedre ud. I forhold til de. Nice. Farvel. Jeg tror, han kommer op i gangen. Okay. Ui. Ja, bare vent. Veldig nice. Masser af HP. Skal jeg lave nu, for jeg dør fall damage? Nej. Ej, jeg gjorde det selvfølgelig også i går. Det er ikke det her spil. Nej, det er rigtigt. Wrong game. Jeg bygger mig her ikke så højt op, kan man sige. Ej, nu rusher det ikke så meget. Wait, hvordan kom du der så over det? Parkour. Det kan jeg ikke finde ud af. Åh, han sidder under. Det er selvfølgelig lidt. Okay, så nu så skifter de fra aggressiv spilstil til stille og roligt. Så hvad gør vi nu? Nu rusher vi bare ind. Ja. Vi rusher kort. Det her nemmeste plant derfra. We must move. Oh, hit it. Jeg har hørt nogle fanger, du er ved at plante. Åh, ja, han er der. Nice. Jeg hører det rigtigt. Det er her good ear. Yes, ved det good ear. Jeg farmer lige, kønne. Jeg tager okay, en stol af. Skal vi have nogle mats? Yes, lige nogle mats. Fuck, det er dårlige jokes. Det kan faktisk rigtigt. Ja. Det er rigtig godt. Rigtig gode jokes. Her, der er en dekkel til dig. Come on, let's go. Okay. Fucking hell, man. Ja. Skal vi ikke, ved du hvad? Jeg køber en AV. Ja, få et kill i midten. Så går jeg lige op, fordi ham der, han kommer gangen igen. Det lykkes for ham at komme hele vejen ud i gangen, så kommer han der igen. Jeg siger ikke, det er godt kald, men det er godt kald. Han er lang.
Så bare kom kort. Lige smoke af. Jeg kunne kun se hans hoved. Jeg kunne kun se hans hoved, der var skadet om 64. Det er jo heldigt. Men har vi 4 runder? Jeg tror kun vi har 3. Hvad vil du have? Så lam. Okay. God beslutning. Igen. Ja, tak. Hvorfor købte jeg en deagle? Jeg købte en deagle. Jeg skal ikke have en deagle første runde. Jeg har lagt en deagle i spawn. Der er en lang. Han har ramt den ene. Jeg ved ikke lige hvor meget. De er to der. Men han er også ramt. Ja, nu er de fanget derinde. En død. Nice. Jeg sætter dem op her, hvis du bare tager den anden vej. Skide godt. Ikke om det er lige en kylling, men nu er den død. Okay, så køber jeg en... Jeg er så dårlig til at beslutte mig i det her. Det er ikke godt, når man ikke har så meget tid. Og så en lang. Ja. Han er inde på sejt. Oh. Oh. Bumpen. Hallo. Hallo. Here we go. Åh. Jeg trælser med armor. Ui. Kom igen. Flash er der. Der er en gang. Der er en død lang. Sidste gang, sidste gang. Jeg går op bag ham, hvis du bare spiller langsom. Ikke gør sådan noget der. Det er pisfarligt. Vi har bomben stadig, ikke? Jo. Hvad havde du af våben? Jeg har en M4. Ja, der fik jeg med en deagle. Okay, hvor den fanden kommer derover? Okay, han er ude sådan i højre side. Okay, det er... Nice. Det fatter jeg ikke helt. Jeg havde en M4. Jeg døde med en M4. Den her, den er sej. Skal jeg så tage lang, så det er nemmere at holde kort med en SMG, tænker jeg. Yeah. Jo, kommer herovre, men... Jeg er blind herovre. Åh, de er bare smoke her. De er begge to herovre. Åh, oh, okay. Fucking hell, mand. Ja, de er smoke herovre. Ja, de smoke herovre. Eller de flasher mig. Hvad fanden laver de? Sådan Okay, jeg er ikke lige regnet med mig i ryggen. Det ved jeg ikke. Ja, det er meget... Så de tog mig derovre, og så gik de tilbage til spawn og gik op i gangen. Ja. Yeah. Okay, interessant. Dang it! 79! Jeg rammer ham med 84. Det er en P90. Ved du hvad? Det er fandme ikke løgn. Kommer herovre. Også en af mig. En død her. Gangene, tror jeg. Ja. Han har ramt lidt. Jeg sniger mig op. Nice. Wow! Var det din egen net? Nej. Åh, oh, okay. Det var okay. Ham, han døde med den i hånden. Nå, for det var okay. Tjort. Jeg måske lige... Jeg måske lige var nemme mig selv. Okay, jeg har ikke gange. Oh my god, han er en AV. Ja, okay. Ah, det er uheldigt. Okay, vi kan godt få uafgjort nu. Vi kan godt blive vildere. Det kan vi. Det kan blive rigtig vildere. Okay, han quickscoped mig. Fuck. Han synes, han er AV lang. Sådan en clutch situation? Ja. Oi. One tap. It's all it takes. Falling in love with me. Possibilities. Hvad er den her gang? Her er... Bullseye. Wait. 100% headshot percentage. Det lyder mærkeligt. Oh nej. Oh nej. Hvad nu? Jeg fik... du fik vel også... Jeg har ikke nogen rank. Jeg fik rank. Hvad er du? Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Hvordan ser den ud? Det er i hvert fald for højt til mig. Jeg er DMG. skide godt. Jeg er et spørgsmålstegn. Hvad siger du? Jeg siger, det er den her, du bad om. Ja, og det er det perfekte spot. Altså, at starte til. Nå. Eller, det er bare for det, jeg vil gøre. Bare, hvis man bare rusher ned her, ikke? Det er sgu dem igen, Nufi. Løb ud, guns blazing. For dig. Ej. Oh. Dem flicks.
Jeg løber efter dig. Giv mig bomb. Hvordan fanden gør man det? Bare sørg for, at jeg ikke lige bliver dræbt. Jeg rammer ingenting nu. Jeg ramte ham. Sidste er også derovre. Han har granat. Han har givet 66. Eat it! Se, det er taktikken, Køne. Bare storm. Du flyver bare ud dernede. Okay, skide godt. Ikke hver rundt, men sidste mand over mig. Eller over herovre. Så jeg flasher lige. Åh, oh, jeg flasher mig selv. Lad os se det. Åbne din dør. Ja, nok. Ja. Nice. Veldig nice. I don't wanna hurt you. Hvad smukker de? Åh, oh, der var blevet ramt den bedre. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Der er en, der har en eller anden form for sniper noget. Det er kun noget, der zoomer. Okay. Åh, oh, det er jo heldigt tidspunkt, så han smukker ned i hånden. Ej, det er uheldigt. Det er uheldigt timing, det er det der. Også uheldigt, jeg ikke kan finde ud dernede fra, mand. Er det ikke okay. Du har smukket dig selv, plads dig selv hver gang. Ja, der er sgu ikke lige den fornødende tegning. Nej, det er uheldigt. Okay, jeg går ud og tager en af dem. Okay. Jeg går ud dernede. Klar. One tapper med en SG. Der er en stop på rampen. Ja, de er begge to op på rampen. På hver sin side. Han rammer kun to af de skud. Han ramte 70. Det er jo heldigt. Oh. Ej, jeg var lidt længere hen, der jeg regnede med. Jeg havde ikke lige nogen nades eller noget som helst. Fuck, oh, man. Okay. Død. Åh, den anden er givet rigtig meget, rigtig meget, rigtig meget. 83. Ah, navy. Fuck, hun havde plantet, ja. Det er ikke plantet, men det er sådan noget. Det gør den. Crow stone fake. Køl! Åh! Oh. Vil du have den her? Ja, det vil vi. Jeg har ikke noget, ikke noget spray control. Men fik du også ham den første? Ja. What? Jeg synes, jeg skød ham lige bæret. Jeg var sikker på, at det var mit kill. Nå, jeg tror, vi skød okay. Begge to sammen, det der. Der er hard carry fra Kønne. Ja. Oha. Ja, det er det faktisk. En død. Ingen idé om, hvordan man smoker ordentligt. Ja, det er fint. Dang it! Nå, han har skiftet til den. Ja, okay. Dang it! Altså nu, for jeg synes lidt, det er mig, der topfragger igen. Så det kan godt være, at den der carry, jeg bestilte, den lige skal. Den der må godt lige snart komme, tænker jeg. Du kan få en refund. Okay, det er altid med. Jamen, jeg er heller ikke tilfreds selv. En ude. Han er en død. Hvordan? Hvordan får jeg engang assist på den? Jeg ramte ham 3 gange. Ej, det var så heldigt. Han var ude i... Ja. Jeg synes, han løb den her vej, det gør han ikke. Det er okay nu, for bare rolig. Fucking 9 kills, jeg er... Ej, det er skægt. Det er lidt sjovt, synes jeg. Jeg er ved vinduet. Det er fucking uheldigt. Ja, han fik mig ved vinduet. Ja, det er lidt uheldigt. Nu kan du shine nu. Hvad?
Hvordan fanden kom han der? Ej, det chok, jeg fik, mand. Men, Nuffy. Du doblede dine kills nu. Kønne, mand. Du er ikke sjovt, når du har så mange kills. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har det, ikke? Jeg spiller aldrig det, altså. Jeg er oppe over ham. Ja, hvor du? Jeg har fanget ham. Okay. Jeg står og holder ham bagfra. Er han ude? Nej. Der er en AK hernede. Her. Thank you. Kæft, det er godt, det der Nuffy. Nu er du på vej op. Det er den carry, jeg har bestilt. Men det kan godt være, jeg skal have noget rabat alligevel. Nej, men jeg carrier dig jo på den måde, jeg giver dig assist. Det er rigtigt. Der er en dernede under. Var det en dem, der smadrede vinduet? Ja, der er en nede under. Og der er en oppe i vinduet. Den ene trækker sig tilbage. Den kommer ned igen. Den er ude på sejler. Er det ham ude? Ja. Er du sikker på, at de begge to er gerne? Han er vinduet. Han er pumpen. Det er selvfølgelig vel. Jeg er 92. Så på vejen ned. Og kommer han ud. Jeg vil gå ned og gå ind. Det, det er jo heldigt. Min timing er der ikke. Nej. Det er okay. Han er ude. Nice. Han har vinduet igen, tror jeg. Det er okay nu. Tag molo. Jeg kæmper den lige tilbage efter. SG. Den her er ude. Nice. He did it. Tror den anden han vinder igen, men ikke sikkert. Der det er. Jeg sidder fast herovre. Nej, hvorfor kunne jeg prøve at hoppe ned? Hvorfor gik jeg over på den? Vi did it, Nuffy. Hvorfor gik jeg over på den? Gik over på hvad? Jeg gik over på den der silo, hvorfor gik jeg over på den? Jeg prøvede at hoppe ned i der gap. Hvorfor kan min stemme komme så højt op? Jeg får et eller andet af dig. Du må gerne få den der nu. Så er jeg godt. Det er lidt sjovt. Epic Gaming. Vældig nice. Der skulle jeg ikke have overlevet. Jeg ved ikke hvad jeg laver. Jeg plejede at sætte de der i hovedet. Men du gjorde det nu. Vi kan få en sejr nu, Nuffy. Eller nu har gjort mere. Hvis vi får en sejr, så er vi lige imod dem. Hvad sigter du på? Det ved jeg sgu da ikke. Jesus. Yes. Der burde du heller ikke overleve. Nej. What an idiot. For sejr. Han er nede, han er nede. Jeg har kigget et andet sted der. Det er lidt uheldigt. Kom igen. Det er du heldig. Det er stadig en uafgjort. Det er ikke nederlag. Får jeg en rank nu? Giv mig en rank. Giv mig. Tror du har spillet 10? Man skal vinde 10. Nå. Okay, så får jeg nok ikke lige nu. Hvor mange kampe står du har vundet? En. Så ja. Hvad er det? Vi skal lige vinde. Okay, ja, det er vi nødt til. Det er vi nødt til. Jeg har 141. Ja, okay.